alle sammen. Vi vil lave et bevis for arealfunktionen. Vi starter med at tegne et koordinatsystem, hvor vi har grafen f. Vi har så afmærket to punkter på x-aksen. Den ene kalder vi x, og den anden kalder vi x plus delta x. Og forskellen mellem de to punkter er så delta x, som man kan se her. Og så har vi afmærket to punkter på y-aksen. Et til en lille rektangel, som er f af x, og en til den store rektangel, man kan se her, som er f af x plus delta x. Og vi skal prøve at finde ud af, at arealet under grafen også kan beskrives som en stamfunktion til f af x. Så vi prøver at starte med en lille rektangel her. Den kan findes ved at sige delta x gange f af x, så finder vi arealet af den. Og for arealet under grafen, det må så være det store areal, som er a af x plus delta x, som er hele det her areal, minus a af x, som er det lille areal, så må vi altså få arealet under grafen for de afmærkede x-punkter. Og så har vi den store areal, som er større end arealet under grafen, og det kan betegnes som x eller delta x gange f af x plus delta x. Og vi går altså ud fra, at grafen f er kontinuert og voksende i det her tilfælde. Og det er første punkt til at kunne finde ud af, at arealet under grafen kan beskrives som stamfunktion til f af x. Jamen, som vist før, så viste Johannes, at vi har en lille rektangel. Vi har arealet under grafen hernede, og vi har også den store rektangel. Det sætter vi op i en dobbelt ulighed, som er herovre, hvor vi har den lille rektangel, som er her, som er mindre end eller lige med selve arealet under grafen, hvor at arealet under grafen er lige med eller mindre end selv den store rektangel. Så dividerer vi med delta x igennem hele den dobbelte ulighed, hvor så her vi får den lille rektangel til bare at være f af x, som er mindre end eller lige med arealet under grafen, og som vi så har divideret med delta x, altså her igennem det hele, hvor at i den anden herovre har vi fjernet delta x heroppe fra, hvor så vi står tilbage med f af x plus delta x. Nu lader vi så delta x gå mod 0, og det vil så betyde, at der ikke sker noget med den lille rektangel her, hvor at vi har f af x, som er hernede, hvor det stadig vil fortsætte med at være mindre end eller lige med, hvor så nu har vi lavet delta x gå mod 0, hvor så er vi kommer til at stå tilbage med a-mærke af x, som i sidste ende skal være arealet under grafen, eller funktionen. Og selve a-mærke af x er stadig fortsat med at være mindre end eller lige med f af x, grundet af at nu når vi lader f eller delta x gå mod 0, ender det bare med at blive f af x. Og som vi kan se hernede, har vi så, hvis vi tager for eksempel og siger, at f af x er 2, så vil f af x her, som nu er 2, være mindre end eller lige med a af x, og a af x vil være mindre end eller lige med f af x, som nu er 2 her. Og derfor så kan vi så ende med at sige med, som vi skulle bevise helt fra starten af, at a mærke x er lige med f af x. Okay, som vi ser her, så fik vi regnet os frem til, at til sidst så vil a mærke af x være det samme som f af x. Men hvis vi lige kigger på den her del af udregningen, så vil vi se, at det her det er en sekanthandling, hvor vi har delta y divideret med delta x, kan man sige, som og hernede, når vi så lader delta x gå mod 0, så vil vi så ende med at få en tangenthandling i stedet, som er a mærke x, som vi kender som. Og hvis man prøver at kigge på grafen her, så vil vi kunne se, at hvis vi har delta x på f.eks. 2 her live, så vil det kunne gå igennem, så vil jeg have en tangent, der går igennem 2 punkter. Men når vi lader delta x gå mod 0, så vil de her 2 punkter komme så tæt på hinanden, at det ikke længere vil være en sekanthandling, men i stedet for en tangenthandling, som kan gå igennem et punkt. Og udover det, så i den her graf f, som vi har brugt hele vejen igennem, så er der nogle
nogle regler, der gælder for, hvis det her bevis skal bruges. Den skal være monoton, kontinuert, den skal være positiv, og så skal den også være ikke negativ, altså den skal være over x-aksen, for at vi kan finde det rette areal under grafen, og det derfor også kan være en stamfunktion til f af x.